Today is a day, a very good English rock. Yes. Hallo alle sammen. I dag der bliver min kære student. Klokken den er 08:30. 08:54. 08:54. Vi drager mod hendes skole, fordi at vi skal... Ja. Og din gamle skole. Så... Vi skal afsted nu. Ja, vi skal afsted nu. Vi siger farvel til Leila nu. Jeg skal være helt lykke. Vi skal lige have de krammer. Gå ind og træk, når mega godt. Ja. Tak. Oh my god, jeg kommer til at sidde. Oh my... Så må jeg skal sådan på sommerferie eller andet. Vi ses om 3 måneder. Ej, hold op. Om 3 timer, så står jeg med hue på. Og så en spytklat. Tis. Tis? Ja. Og du har ikke nogen bøger, du skulle have med? Jeg skal have en dansebog med. Det var godt, Hanne. Farvel. Prøv, mor, der skal konfetti røres af. Vi rutter lige hele. Det var seriøst lige alle sammen, der var der. Vi har så Leila af. Nu skal vi ud og handle lidt. Hun kommer ud på en rød løber, og så skal vi stå. Yeah! Robbie Bobble. Ej, det er måske ikke vildt. Det er en god tilbud. Leila, det så du ikke, hvis du så det. Kom så, mor. Du kan starte det. Folk de står bare sådan med ét konfettirør, når folk de kommer ud. Nej, nej. Vi står med 6. De næste to, der kommer ned af den røde løber, er Anna og Leila. Venner og familie må gerne træde frem til den røde løber. Se alle de flotte rose, Leila har fået. Fordi jeg har de sødeste venner og familie hele livet. Jeg føler, jeg får lidt våd røv. Okay, så kører det for dig. Okay, den er godt nok også våd i den her, der. Se der! Ej, for søren, hvad sker der? Se, det render helt andet. Ej. Ja, det render deres derovre. Det gør nok kaos, det her. Det er totalt kaos. Kaos! Skål, Leila! Skål! Har du haft en god dag? Jeg har haft en fabelagtig dag. Det kunne ikke være meget bedre. Dagen efter Leila er blevet student. Min stemme den er lidt over det hele. Nå, vi endte sgu i byen i går. Ja, det kom vi lige til. Der er vist en ung gut, der ikke er lige så frisk som hende her. Det er ikke mig i hvert fald. Og vi har onsdag i dag. Vi har været sammen i et helt år i dag. Det er tilfældigvis også anden dag, Leila student. Og vi skal ind til dimission nu. Og klokken er altså 7 om morgenen. Ja. Det er mega tidligt. Hey girls. Så fik du dit bevis. Det gjorde jeg. Jeg går bare med lige nu, som om, at jeg er bare... Jeg er bare en taber. Nu skal jeg jo se Leilas form. Ja. Wow. Hvad er det der? Det er jeres vogn. Det er min. Din kun vogn. Det er kun din. Nu er det blevet tid til, at vi skal gøre det hele klar til, at studenterne kommer. Vi har fået flag. Nogle ballonger. Vi har røde løber. Giv mig et S, giv mig et T, giv mig et studenter.
Du den der. Der må det klare, du er fint nok. Åbenbart. Det kan ikke blive meget bedre. Jeg gjorde noget. Nå, men der skal også lige en rød løber ud, tænker jeg. Yeah! Men jeg bare lige at rulle ud, Max. Ja, det kan enhver idiot finde ud af. Det var da virkelig flot. Voila! Wow! Drækken over i'et. Yeah! Den er godt nok skæv. Hvor fanden det? Så er vi altså bare klar. Nej, vi skal have et flag til vejen og sådan noget, Max. Ah, det var godt godt. Ej, Max. Ej, jeg har købt en guirlande, jeg skal hente. Hold da. Så har jeg givet en gas. En student guirlande. Hvad er det? Nå, nej. Er det ikke fint? Jo. Hvor skal den så hænge? Det ved jeg ikke. Det er ligesom, det er meget pyntet allerede. Det her, det blev det færdige resultat. En masse drikkevarer herovre. Og sådan her ser det så ud. Total kaos. Som så vanligt. Så fantastisk, at jeg har mistet stemmen. Slutningen, eller også, det skulle være, hvordan min hud den ser ud efter den vilde, vilde september. Spørg mig ikke, hvordan den er blevet så beskidt. Og jeg knækkede den. Tak fordi I gad at se med. Bye bye.